Hej, mit navn det er Daniel, og jeg arbejder hovedsageligt med hjemmesider og alt inden for brugeroplevelse, digital optimering og konvertering. For nylig der var jeg til bryllup ude hos jer på Sjælsminde, og dagen før så ville jeg sådan semi-spontant, der overvejede jeg lige, om jeg skulle booke en nat der, så jeg ikke skulle til hjem og alle de der ting. Så jeg tog telefonen og kom ind på hjemmesiden her, og jeg tænker egentlig ikke så meget. Jeg tænker bare, jeg skal booke nu, fordi jeg havde egentlig taget beslutningen mere eller mindre. Så jeg klikker på den øverste knap heroppe, book nu. Som I kan se, så fortsætter jeg med at være inde på forsiden, hvor der fortsat står book nu. Så klikker jeg book ophold nu, og så kommer jeg fortsat til en eller anden ny side, hvor at jeg ikke umiddelbart kommer til nogen kalenderfunktion eller noget, hvor jeg egentlig kan booke. Og det korte og lange, det er, at jeg springer fra igen, fordi det var lige en spontan tanke. Jeg tænkte, det gør jeg lige det her, det kunne være meget rart. Og så ender jeg med ikke at booke. Det er jo bare mig. Det er helt klart, at det kunne også være andre, som det ville være tilfældet for. Og derfor så valgte jeg lige at tænke, jamen det var noget, jeg ville kigge nærmere på. Så jeg har gennemgået jeres hjemmeside en del og fundet nogle af de ting, som måske kunne bruge en forbedring. Og nu vil jeg ikke bruge en halv time på at gennemgå alt, hvad jeg har fundet, men lige tage udpluk af de vigtigste ting, som direkte kan påvirke jeres konvertering. For eksempel en knap som den her, som i hvert fald ikke linker til det, som man ud fra en brugermæssig oplevelse vil forvente den linket til. Og det første, nogle af de vigtigste ting, jeg har fundet, hvis vi kigger på computerskærmen her, det er, jamen, når jeg kommer ind her, så den her knap, hvor der så står book ophold nu, jamen, det er selvfølgelig ligesom ved mobilen, at så kommer jeg ind på en side her, og så kommer jeg til siden her, hvor at jeg stadigvæk ikke er kommet ind på en kalenderfunktion eller noget, hvor jeg kan gå ind og ligesom booke min nat. Det kan man så her, hvor der står book jeres sommer hos os. Det har jeg fundet frem til, og så selvfølgelig er det nok muligt, men det er bare for at sige, at man kan sagtens komme til at springe fra på vejen hertil, også fordi så på siden her, der står der en hel masse tekst, og det kommer til at være langt de færreste, der kommer til at læse det, især hvis det er sådan en som mig, der bare lige spontant står og tænker, at vi skal bruge en nat her. Og der står endda noget med noget drinks, der er med og sådan nogle ting der, og det er jo mega fint for opholdet, men det er de færreste, der kommer til at læse det igennem. Hvis vi så går tilbage til forsiden en gang og så scroller ned, så kommer der også her en knap, som direkte hedder book nu. Hvis nu knappen den hed noget andet med at læse om vores ophold eller noget andet, så vil man selvfølgelig forvente, at man ikke kom direkte ind på en bookingside nu, og det vil også være aggressivt, at man gjorde det. Men her, når der det sted står book nu, så vil man forvente, at man kommer til en kalenderside eller noget. Og den linker så bare til toppen af forsiden. Og så igen, jamen herfra, så ved jeg godt, der står en book nu-knap heroppe, som man selvfølgelig kan bruge. Men man forventer stadigvæk, når man er nede og klikker på den her, jamen book nu, at så er det det, man vil. Og det er bare vigtigt, at vejen til at booke, den er så nemt som muligt. Fordi at selv hvis det bare er, jamen lad os sige, det bare var 1 ud af 100, der sprang fra, så er det stadigvæk på kort tid en stor indtjening, som bliver gået tabt. En anden ting, som faldt i øjnene, det var inde under den her underside, der hedder en del af Byllemann, hvor jeg kan komme frem til, at formålet med den side, det er at snakke lidt om værdierne og noget af det unikke ved de hoteller her, som er en del af Byllemanns kæden her. Og det er jo for så vidt fint og alt det. Så her nederst har vi sådan en slider widget, hvor der er nogle billeder og noget tekst, hvor man kan læse. Og den første slide her, jamen, det er også fint nok. Der er måske nogle ting ved billedet, man kunne forbedre, så man bedre kunne se, hvad der foregik. Men hvis vi så kigger på den næste her slide, hvor der står tekstiler og rengøring, og der står skånsomt for både dig og miljøet. Altså, hvad der bliver forsøgt kommunikeret her, det giver selvfølgelig fin mening, men så ligger der også en knap, hvor der står klik her. Der vil man tænke, at hvis man klikker her, så kan man nok læse noget mere om de her tekstiler og rengøring. Men knappen, den virker slet ikke. Nu trykker jeg på den, og der sker ingenting. Og så en sidste ting, som jeg også lige kan tage med, det er, når man nu søger på ting på Google, så kan I se her på skærmen, at alle de andre sider her, f.eks. booking.com, der ligger et ikon oppe i siden der, sammen med hotels.com. Og det gør der også sådan set med stort set alle. Det er sådan en lille ikon, hvor man kan sige, at det skaber lidt trust. Man kan se, hvad det her det er for noget.
det mangler Sjælsminde, og det er jo ikke fordi, hvis jeg lige går ind på hjemmesiden igen, det er jo ikke fordi, der I ikke har noget logo, men det skal simpelthen bare puttes på inde i backenden på hjemmesiden, så man kan se det der. Fordi hvis man tager udgangspunkt i, at der kommer nogen, som skal booke en overnatning i Aalborg, som ikke aner, hvad Sjælsminde er, så kunne det godt fjerne lidt fra den naturlige trust, at man ikke lige kan se et ikon der. Og det er i hvert fald bare sådan en lille ting, som man hurtigt kan ændre på, som også vil kunne forbedre konverteringen. Og så var der lige en ting med herinde under events. Der kan man jo se de events, som I holder, og det er super fint. Men så kan jeg se, at der ligger noget her fra fredag den 12. juni. Og i dag der er det altså den 25. juni, så det har ligget der i 13 dage efter det afholdelsesdatoen. Og der står stadigvæk bestil din billet med en knap hernede. Så kan jeg se, at det ikke er blevet helt vedligeholdt. Hvis man så klikker ind på knappen der, bestil din billet, så kommer vi til en side her, vi skal lige acceptere nogle cookies, det er så fint. Så kommer man ind på noget, der hedder det store herregårdskabord med Penny Lane, så altså noget helt andet event, som i øvrigt ikke bliver præsenteret inde på eventsiden. Så det ligner, at der er noget her, som ikke er blevet vedligeholdt. Og det er jo en skam, fordi I holder sådan nogle gode events, og der er så meget helt vildt godt ved Sjælsminde. Jeg tænker, at I jo nok har en eller anden form for samarbejdspartner, der er tilknyttet jeres hjemmesider, som kan gå ind og fikse de her ting. Men jeg tænkte lige nu, hvor jeg blev gjort opmærksom på det, og det var inden for mit fag, at så ville jeg lige kigge det igennem og lige lave den her lille video, hvor jeg kunne vise nogle af de primære ting, som i hvert fald godt kunne bruge en opdatering.